Okay, vi er på Roskilde Festival. Roskilde! Så det her, det er den første vlog, og vi er lige kommet ind på pladsen. Jeg har spist en eller anden rødløgs wrap. Der er ikke nogen drenge, der kommer til at opsøge hende. Men vi er her, og nu skal vi over og besøge mine drengevenner. Ikke dine venner. Hvad? Mine drengevenner. What? Det er altså også min... Jeg lover det. Okay, vi er i C. Har du fundet dem? De burde være lige her omkring. Et snit ind her. Hvad er det? C9. C69. Lad os se, om vi kan finde dem. Hun har hårdt tilbage. Hun er mere nederen. Ja, hun gør det godt. Ikke lægger hun stadiet over. Jeg er ikke helt sikker, men jeg tror, jeg slår op for det kunne være en drøm, så jeg niver mig hjemme igen. Kan du se nogen, der ligner Sigurd? Sigge! Hey, okay, hende kender jeg. Jamen, jeg har faktisk ikke nogen camp. Jeg kommer bare lidt frem og tilbage. Men det her er min venners camp, og... Hvad hedder jeres camp? Camp Klam. Det er så lovely. Ej, elsker du vlogger det hele. Det er lovely. Vi står her, vi har det rigtig sjovt. Det er det sjoveste, og vi er nede at se. Det er det bedste, og vi glæder os rigtig meget til, at hvad skal ske i morgen. Med et værtsvalg. Lige meget hvad, ikke også? Er klar? 3, 2, 1. Så 3, 2, 1. Er klar? Okay, prøv at høre. Det er Roskilde Festival. Det er, vi er klar. Vi er nede at se, og det er rigtig godt det her. Så vi bevæger os ind alle sammen. Det er teltet. Er klar? Det er teltet. Det er teltet. Det er dejligt. Det er dejligt telt. Det er firmatelt. Jeg har betalt rigtig meget for teltet og dobbeltmandsmadrassen. Hvis der ikke er så meget plads derinde, så kommer du bare med herover, ikke? Kommer du bare med herover? Ej. Mit store spørgsmål er, hvad skal jeg gøre med al den plads dernede? For meget plads, ikke? Faktisk. Skal vi sætte et poolbord eller en dartskive op? Okay, nu går vi over broen her. Fordi Trafikken er ved at tage til. vi har lige hørt, at de har sagt, at trafikken er ved at tage til. Så det vil sige, at folk skal over Dream City og fest. Det var hårdt. Okay, nu er vi kommet over på den anden side af broen. Over til det på Hjerteland. Her, lad os se, hvordan folk bevæger sig. Okay, nu skal vi finde en andens camp. Og det er jo lidt en udfordring jo. Fordi måske, vi har ikke engang set på kortet, hvor hun befinder sig. Det er da hende bare, vi råber bare. Nej. Vi er træt allerede. Nej. Okay, men det er jo clean out loud, men hun sagde, at de lå over i det der common ground eller et eller andet. Ellers var det leave no trash. Vi vender tilbage. Vi er nu på dag 2, og der var storm i nat. Så de her telte her, de er fløjet frem og tilbage, og jeg troede, at jeg skulle flyve væk i det her telt her, fordi at det regnede og blæste og tordede så meget. Men Sara, hun er i gang med... Hvad fanden laver du? Oh my god. I found it. Min bryst er ude. Det er så varmt derinde. Okay, så planen i dag, det er, at nu går Sara sig klar, og så går vi i Dream City, og skal vi lige hjælpe dig med det der
Ja, dem her. Eller dem her. Jeg føler lidt de orange. Ja, de er orange. Ikke de orange, nej, de blå. Når de blå. Ja, 100% de blå. De orange er helt random i forhold til, at du har ikke noget i den farve på. Nej, det er præcis. Og det er Roskilde. Okay, en status herfra, det er, at det er dag 8, nej, dag 6. Og jeg sidder nu her i teltet. Musikdagen er begyndt, og det er blevet virkelig, virkelig dårligt vejr på Roskilde. Jeg har lige været hjemme og vendt hos mine forældre, og i dag så spiller Tessa. Og ja, den skal vi se. Og hvem er det nu, der spiller? Jenny spiller også i dag. Så om lidt så skal jeg over og hente min pitarmbånd til Jenny. Og så skal vi finde noget mad, pigerne og jeg. Og jeg er bare hygge, og i morgen så har jeg min sidste vagt i X-Bar. Så ja, det var det. Vi ses. Okay, så det er status. Det er anden sidste dag. Og derinde der bor Sasa. Og derinde der bor Sara og jeg. Og altså alle teltene her i frivilligt område, det er altså bare ved at falde fuldstændig sammen. Altså, lad os se. Det blæser også virkelig, virkelig meget i dag. Ja, det er Saras telt, og det er mit det her. Altså. Okay, status er, at jeg lige kommer hjem fra Roskilde Festival af. Og hvis det, altså jeg har det så dårligt, og det her, det er, det kan være sådan pakke lidt ud, I guess. Ja, altså, alt muligt crap. Og så smidt alting til vask også, hos mine forældre, og ja, taget morgenkåb på, virkelig, virkelig sådan, hæs, jeg kan næsten ikke snakke, og min næse. Altså, jeg er så stoppet, så nu skal jeg endelig, efter virkelig lang tid, bare sove den ud, og slappe af, og bare være hjemme her. Så ja, det er det. Og tak fordi I gad at se med på min Roskilde vlog. Bye bye.